Jeg skulle have holdt mig væk. Holdt mig helt væk. Man havde hørt om undergrundsklubberne. Den her var godt gemt. Jeg havde aldrig fundet den alene. Måske havde det også været bedst. Jeg er sgu ikke helt sikker på det her. Der har aldrig været ret, ja. Slap nu af for fanden. De er jo ikke terrorister. Nej. Måske bare ikke lige mit forum. Jeg ved godt, hvad de gør med dem, de opdager, ikke? Hvorfor tror du, det ligger under jorden? Smid bare igen, hvis det er. Der er ingen tvang. Det her. Han passede bedre end mig. Han var ligeglad med forbuddet. Jeg skulle have taget imod tilbud om at skride. Men Første gang? første gang. Ja, første gang, du er her. Ja. Er det så tydeligt? Lidt. Din rytmesans er spændende. Er du her alene? Ikke rigtigt. Eller jo. Jeg kender ikke lige den sang her. Jeg elsker den. Det var mig, der fandt pladen. Det var den eneste, der overlevede min fars samling, den der. Det er godt. Ja, ikke? De brændte alt andet. Det var sgu lige før, jeg var med. Det brændte ikke folk. Nej. Hvis man sådan kastede sig over sine plader for at beskytte dem, så tror jeg, det var lige før. Men jeg nåede at gemme den her. Alt andet blev ødelagt. Maria? Peter? Dear mistress, and cure his mar. Han var helt vild, altså han var fuldstændig, altså næste dag, der dansede han rundt med sin trompet. Han har sgu vækket hele opgangen. Savner virkelig den åndssvage trompet. Joy Division. Unknown Pleasures. Hvad? Joy Division. Bandet. Ja. Hvad er der med dem? Det er den plade, jeg leder efter. Alle har sgu da en plade, de leder efter. Har du ikke det? Nej. Jeg har forsøgt at finde den i 7 år. Min far hørte den altid. Nu har han ikke været travlt med at vække hele opgangen med sin trompet. Og den kan slet ikke skaffes. Det tror jeg ikke, den kan.
noget makker til. Det der nede i parken, ikke? Parken? Ja. Alle dem, der går og giver hinanden hånden. Vekslende. De udveksler plader. Folk som os, ledere. Løberne skaber kontakten til vekslerne, som skaffer pladen fra deres mand til den anden vej igen. Det lyder sgu da nemt. Og farligt. Dyrt. Dumt. Folk begynder at forsvinde sidste år. Bare glem, jeg sagde det. Velkommen. Everyone is the police. Everyone sees and believes, using opportunities. Are you up or on your knees? Suck on your lemon, there ain't no need to pass it on. You got your lemon, I've got my own one on me. De skulle ikke have noget ud af mig. Jeg ville ikke give dem noget. Hej, du har ringet til Maria. Jeg kan ikke tage telefonen lige. Hej, du har ringet til Maria. Men alle har en grænse. Jeg skulle have holdt mig væk. Holdt mig helt væk.